Dette er en kort gennemgang af første uges virtuelle lektie for Matematik B 50-50-holdene ved KVUC. Du kan finde den virtuelle lektie herover i lektieboksen lige ved siden af de skriftlige afleveringssæt, eller linket til de skriftlige afleveringssæt. Du kan se datoen for os. Så jeg kigger på den virtuelle lektie i uge 33. Og når du åbner den første gang, ser det nok ikke sådan her ud, fordi den er sikkert åben på denne her side. Det er sådan i sådan et styret læringsforløb som det her, at man kan klikke sig rundt på de forskellige sider på den her måde. Men jeg klikker lige tilbage til den første side og næste heroppe. Sådan. Så kommer vi frem til den egentlige forside af den virtuelle lektie, som i virkeligheden er en slags indholdsfortegnelse til, hvad det virtuelle arbejde indeholder i den her uge. Så klikker jeg på næste, og der kan man se læselektien, og vi vil meget anbefale, at du læser læsevejledningen. Det er sådan en kort introduktion til det, der skal læses, det faglige indhold, og hvad man især skal være opmærksom på, og ikke mindst, hvad er det for nogle sider i bogen, der skal læses. Bogen er ikke udleveret endnu, men du har fået udleveret en kopi til første undervisningsgang, og vi har også scannet nogle af siderne ind her. Så skal du formulere nogle opgaver, som et led i at arbejde med stoffet. Formulere de her 6 opgaver og tage dem med til næste undervisningsgang, hvor vi vil bruge dem i undervisningen. Jeg klikker på næste. Her handler det om funktionsbegrebet. Nu skal du arbejde dig igennem nogle opgaver omkring funktionsbegrebet. Der er blandt andet nogle lydklip, du skal lytte til. Der er nogle meget abstrakte opgaver, der skal løses. Og så er der opgaver, som handler om noget fra virkeligheden, altså det vi kan kalde tekstopgaver. Her er der linket til opgavearket og til facit på opgaverne også. Det er ikke nogen opgaver, der skal afleveres, men det er nogen, du skal arbejde dig selv igennem. For at hjælpe lidt, så har vi lavet en lille video her, eller et pencast hedder det faktisk. Et pencast, det vil jeg lige hurtigt beskrive. Man trykker her på full screen, kan vi se. Så er det en slags interaktiv video, hvor man kan, hvor der bliver talt hen over den her tekst, der bliver skrevet noget tekst og talt samtidig. Og det er interaktivt på den måde, at man kan klikke på teksten, og så fortsætter videoen derfra. Ja, så dem har vi lavet nogle stykker af, dem vil du møde flere gange. Jeg skynder mig videre. Her, det er, der handler det så om løsning af ligninger og bogstavregning og forskellige regneregler. Og det er sådan set også bare nogle opgaver, der skal arbejdes igennem. Og det er vigtigt, at du gør det her for simpelthen at få træning i stoffet. Der er blandt andet linket til nogle interaktive opgaver, som er nogle opgavesider på nettet. Og hvis du har svært ved at finde ud af, hvordan du kan bruge de her opgavesider, så har vi lavet nogle videoer her, der forklarer, hvordan man gør det. Jeg klikker videre til næste side, som handler om at bruge kasseværktøjet. Det er sådan, at vi skal bruge det, der hedder et kasseværktøj her på kurset. Det er en avanceret lommeregner, eller du kan nøjes med et computerprogram. Det vil jeg ikke sige mere om lige nu, men der handler de her opgaver om det. Så der er altså også nogle ting, der skal arbejdes igennem. Vi har indsat nogle videoer, der skal støtte dig i det. Sådan. Og her er den sidste side i den virtuelle lektie, og det er den del af den virtuelle lektie, som dokumenterer dit arbejde. Så det er det, vi kan se, du laver. Det er nogle ting, der skal afleveres. Noget af det afleverer sig selv automatisk, men i punkt 3 og punkt 5, der skal du uploade en fil i Fronter i afleveringsmappen, og vi har lavet en lille video, der viser, hvordan man gør det. Så det er meget vigtigt, at du får lavet det her, fordi det er den del, der dokumenterer dit arbejde, og som vi kan se, at du har lavet noget. I øvrigt, så kan du navigere rundt i den virtuelle lektie heroppe. Jeg kan fx gå tilbage til læselektien, hvis jeg lige vil se den igen. Eller træningsopgaver.